vinder Kong King igen, eller får Alien endelig sin revanche? Find ud af det til vores helt nye, større og vildere live show Tæller Ikke. Showet er premiere den 17. maj, og vi kommer rundt i hele landet. Så skynd dig ind på tellertællerikke.dk og få billetter til et show nær dig. Hups, det er Kom Gina, velkommen tilbage til Hashtag Bro, hvor jeg håber, at jeg stadig mister det, der min, den er rigtig, rigtig god. Hvorfor skulle det ikke være det? Så den hedder ikke Hashtag Bro. Jeg har givet den et navn. Vi har givet broen et navn, og det er jo ikke Hashtag Bro, vel? Vi gav den et andet navn. Hvorfor står der Hashtag? Jeg kalder den Broen Bro. Broen Bro. Hvorfor kan den ikke hedde Broen Bro? Nu hedder den Hashtag. Okay, vi finder på et nyt navn til den. Hey, Nora. Hvem er du? Hey, Nora. Nora K1183, kan den hedde det? Kan den hedde Nora K1183? Det kunne den godt hedde. Nora, broen. Se der, broen hedder det. Okay, så det hedder den nu. Kan vi skrive... Hej, Nora. Kan den hedde Hej, Nora? Hej, Nora. Vi kommunikerer sammen. Så er din tur til at skrive noget. Hvad kan du skrive? Elsker din video, har du skrevet. Hej, Nora. Okay, så det, vi skal selvfølgelig have fundet på et fedt navn til broen. Men inden vi går i gang med den afsnit, vil jeg lige sige, vi har en masse penge, så vi skal i gang med at bruge allerede fra starten af. Vi har 130.000 bananer, vi kan bruge på at opgradere vores bro lige straks. Og så vil jeg gerne sige tusind tak for al den støtte, det første afsnit fik. Det ligger pt. På over 2.000 likes. Over 2.000 likes på video. Det er altså rigtig, rigtig mange likes på video. Det vil jeg bare sige. Det er rigtig, rigtig glad for. Så hvis du gerne godt kunne lide den her video, og gerne vil se endnu flere afsnit af Toadbridge Simulator, så kan vi se super den. Hej Mik. Vær like videoen. Like videoen. Og hej Nora. Hej. Okay, vi giver den et federe navn nu. Ikke at Nora ikke er et fedt navn. Den skal hedde nu. Kan den bare hedde Broen? Kan vi skrive Broen? Det kan den ikke. Kan den hashtag Bro? Hashtag. Okay, den hedder hashtag Bro. Det kan blive. Det hedder hashtag Bro. Velkommen til hashtag Bro. Okay. Så vi tjener okay med pengene nu. Der ruller penge ind på kontoen. Og ruller er et sjovt ord at bruge, fordi de ruller, fordi de kører. Så de ruller ind på kontoen. Der er rimelig gang i den. Jeg kunne godt tænke mig snart at opgradere broen, men det koster 150.000. Og jeg er ikke sikker på, at det er det bedste at opgradere lige nu broen. Jeg tror, wow, der burde være et fortog. Der burde ærligt talt være et fortog til fodgængere her, fordi det er jo livsfarligt at gå her. Det er jo livsfarligt at gå her. Men jeg tror, vi skal opgradere vores supermarked, fordi som I kan se, så er der alt for meget plads her, der ikke bliver brugt. Og der er to ting, der kan bidrage til, at det går stærkere. Enten skal vi opgradere broen, det er selvfølgelig en ting, eller også så er det supermarked, vi skal opgradere. Jeg tror, vi opgraderer supermarkedet, fordi det koster ikke så meget. Vi klikker på den her, og siger vi, lad os lige prøve at se den tiny carpark. Hvad er den største carpark egentlig? Det er den der. Og hvad er det for en, vi har? Det er den der, vi har, ikke? Så der er faktisk kun én carpark tilbage. Eller én parkeringsplads tilbage. Ej, nej, en til en gang. Hvad skete der? Hvorfor ligger jeg ned? Jeg er død! Hvad lavede de? Hvor er de voldsomme? Wow! Reset character, mand! Hvad sker der? Det er bare ikke i orden. Okay, var det fordi, jeg blev kørt over i det? Det var nok fordi, jeg blev kørt over i de der biler. Okay, så jeg tænker, vi opgraderer supermarkedet. Så den, vi har lige nu, er... Jeg tror, det er den her, vi har lige nu. Small Supermarket and Garage. Og den næste hedder... Small Supermarket and Garage. Okay, fedt. Det er jo bare skønt. Men forskellen på dem er, at den her giver 140 og har en popularitet på 0,35, mens den næste giver 180 og har en popularitet på 0,4. Så vi kan også springe den over og tage Large Supermarket with Large Garage with Small Supermarket. Er det den største måske? Ja, okay. Det er faktisk den største. Vi kunne købe den allerstørste. Den koster 5. Jeg ved ikke helt. Fordi I kan også se den her. Den vi har nu, ikke også? Hallo. Den vi har nu, den passer jo ligesom til parkeringspladsen. Jeg ved ikke, hvis vi køber en større en om parkeringspladsen, så måske skal følge med. Det er et godt spørgsmål. Vi kunne også gøre det. Lad os lige sige skilt. Et skilt, det er det vi skal. Hvad koster næste skilt? 75.000. Wow, 75.000. Men så opgraderer vi fra 0,5 polaritet til 0,7 popularitet. Hvad er det største? Det koster 300.000. Wow. Det er rigtigt. Den der 2 millioner. 2 millioner. Den skal vi ikke have. Vi har ikke købt noget nu. Jeg ved ikke, hvad vi skal... Er det den her 75.000, vi skal købe? Jeg ved ikke, om det er den, vi skal købe. Men det vi har gjort nu er, at vi har købt den. Så det skulle gerne gøre... Der er en stige derovre. Det skulle gerne gøre, så der kommer flere biler herind, og det i sig selv burde vil fylde vores parkeringsplads op sådan langsomt, tror I ikke? Og i øvrigt, skiltet står hernede, men hvad med alle de biler, der kommer derfra?
Tror I også, de kommer her? Tror I også, det påvirker dem? Jeg vil ned til skiltet. Hvorfor går du så langsomt? Kom nu, lad mig komme ned til skiltet og spille. Se bare der. Man kan kravle herop. Hallo? Du skal ikke træde på mig, Nora. Men jeg skal op til mit skilt. Sådan den der. Vi har gjort det. Se bare der. Kom Keen og Mickey Place og Nora. Vi er her. Vi har gjort det. Vi har bygget et større skilt. Og spørgsmålet er, om vi tjener flere penge nu. Det er der ikke. Det er svært at vide præcis, for jeg tror ikke, der er noget sted, vi sådan kan se. Er der det? Hallo? Kan jeg trykke på noget der? Oh god, jeg kan ikke trykke på noget der. Kan jeg trykke på det der? Okay, jeg kan trykke på det der. Okay, kan jeg trykke på det med nu? Åh nej. Har vi ødelagt det? Har vi muligvis ødelagt spillet. Det kan være, vi ikke har ødelagt spillet, men muligvis har vi ødelagt spillet. Som I kan se, så ser det ikke rigtigt ud som om, at der kommer flere biler. Altså, der er ikke flere biler på parkeringspladsen. Men det kan selvfølgelig også være, at den bare skal have noget tid. Det er et godt spørgsmål. Det er et godt spørgsmål. Det kan også være, at det næste skridt er at opgradere broen. Og opgradere broen. Og nu skal jeg være, det er ikke billigt. Det er ikke billigt at opgradere broen. Det var den, vi startede med. Så skiftede vi til den her, alle sammen skal. Så fik vi den her. Det er den, vi har nu. Den kostede 60 bananer. Den næste bro er denne her. Den er gigantisk. Two-way, high speed, high traffic, concrete. Den koster 150.000. Den er kæmpestor. Ikke også? Den, vi har nu, der får vi 90, men der er kun to baner. Så den næste får vi også 90, men der er fire baner. Så jeg går ud fra, det betyder, at der vil komme dobbelt så mange biler. Det er svært at vide, men dobbelt så mange biler, vil det ikke betyde dobbelt så mange pladser optaget her? Dobbelt så mange i... Der er slet ikke nogen derovre! Hvor er alle folk henne? Hvor er alle dem, der skal købe alt mit stof henne? I don't know. Vi ved, hvad vi gør. Jeg ved, hvad vi gør. Vi opgraderer den her. Skal vi ikke gøre det? Vi opgraderer den her til den næste butik. Det er den her. Er det ikke? Se, det er billigt. Det er billigt. Vi kan også købe den her. Vi kunne købe... Det største supermarked. Skal vi bare købe det største supermarked? Så har vi gjort det. Ikke også? Det vil være et stort skridt op, fordi den her, vi har nu, har 0,35 og 140, og den her, den vil have 0,5 og 200. Der er ikke noget spørgsmål. Vi har gjort det. Vi har gjort det. Ikke også? Vi har gjort det. Og hvis ikke det her fylder min fine parkeringsplads ud, så ved jeg simpelthen ikke, hvad jeg kommer til. Hvis ikke vi kan fylde vores parkeringsplads ud med det her, så tror jeg desværre ikke, vi kan fylde ud med noget. Jeg ved ikke, hvornår... Sådan. Okay. Okay, så det højeste, vi har haft indtil videre, har været sådan en række plus det løse fyldt. Så hvis der kommer til at være sådan to rækker fyldt, hvis der kommer til at være to rækker fyldt, så ved vi, at det har haft noget at sige i hvert fald. Goddammit. Det er en kæmpe stor butik. Vi kan ikke komme herover. Vi må op på taget. Kan vi komme på taget? I skal bygge jeres egen bror. Hvad sker der? Jeres egen bror tjener nogen penge. Se, Noah, du tjener lidt penge. Miki tjener lidt penge. Emil tjener natter penge. Så I skal bygge jeres egen bror. Hvad sker der? Wow. Hvor mange er der overhovedet plads til på sådan en server? Jeg er dernede. Okay, der er plads til 5. Det der er Emil, ikke også? Han er langt hernede. Han kommer til at løbe helt vildt langt for at komme hernede lige om lidt. Alright. Så indtil videre ser det ikke ud som, det har hjulpet noget spils. Vi har købt et større skilt. Way. Vi har ikke fået nogen flere kunder ind, ser det ud til. Ellers holder bilerne oven i hinanden. Gør de det? Holder bilerne oven? Hvordan kom du derop? Jeg vil også. Det kan jeg ikke. Det har ikke hjulpet noget som helst. Der kommer overhovedet ikke flere mennesker herind. Wow. Okay, jeg får videre lidt nu. Jeg har lidt regnet med, at der vil komme flere biler. Det gør der bare slet ikke. Jeg mangler også en stor McDonald's. Der skal altid ved sådan en bro her være... Hvad er en stor McDonald's? Vi mangler... Sådan, der var en bil der. Det gav... Altså, 90... Der er lastbilen der. Kører du også derind? Du kører også derind. Det er, okay, muligvis parkerer de bare oven i hinanden. Okay, er der nogen biler, der kommer fra den anden side, der kører herind? Er så spørgsmålet, fordi der er fuldt optrukket her. Så umiddelbart skulle man tro, at de ikke gjorde. Og de eneste biler, der kører på tankstationen, de kommer heroverfra. Det er ikke sikkert, det er tilfældet. Men det ser lidt sådan ud, gør det ikke? Ser det ikke ud som om, at der er ikke nogen fra den her side, der kører derind? De tager lige thumbnail. Det skal de være velkommen til. Der er helt vildt mange biler, der slet ikke kører herind. Kom nu, biler! Men alle dernede kører herind, noget stort set. Kom nu. Okay. Så vi mangler lige, at der er nogle flere, der fylder ud her. Ikke også? Hvor mange har vi? Vi har 20.000. Så vi tjener sådan okay med penge lige nu. Jeg kan ikke trykke på noget. Okay, så vi kan ikke trykke på de der ting. Så er det ikke også. Så muligvis kommer vi ikke til at kunne købe mere. Ej, det vil være... Jeg vil gerne have en større bro. Se, der kommer tydeligvis flere biler her nu. Se, vi har næsten fyldt to rækker op. Ikke også? Du kører også derinde, ikke også? Gjorde han det ikke? Jeg ved ikke, om han gjorde det eller ikke gjorde det. Goddammit, se der, vi tjener lidt penge. Vi skal bruge 150.000 for at købe... Oh god, 150.000 for at købe den næste. Jesus Christ. Var det den kostede? Lad os lige prøve at kigge engang. Bridge upgrade. Jeg mener, det er 150.000. Jeg kan ikke huske ting, vel? 150 bananer. Og 500 for den største. Wow. Okay, jeg ved, om de kan se det her lige nu.
Det tror jeg ikke, de kan. Go away. Go away. Go away. Sådan. Okay. Så, ja, der kommer til at gå lidt tid, inden vi kan det. Fordi lige nu har vi ikke engang 30.000, og vi skal bruge 150 bananer. Prøv nu at se der. Nu er der to... Nu er der to fulde rækker om biler herovre. Så ved vi, at det er hjulpet. Så der, jeg tror ikke, vi vil få noget ud af at opgradere vores parkeringspladser lige nu. Så det venter vi lidt med. Det samme med tankstationen. Det ser ikke ud, som om den bliver fyldt op, tankstationen. Wow, I er alle sammen oven på Komkini nu. I skal ikke skubbe ud på vejen, det der bilerne kører. Så det ser ikke ud, som om tankstationen bliver fyldt op lige nu. Så er der ikke nogen grund til at opgradere den endnu. Men jeg tænker, når vi får den større bro, så sker der noget, tror jeg ikke. Okay, større bro. Vi skal have en større bro. Og vi er tilbage igen. Og vi mangler kun 10.000. Vi mangler kun 10.000, men bananer, monetos, vi mangler kun 10.000 penge. 10.000 er de lange, eller faktisk kun 10 er lange. Så kan vi købe det næste bro. Så det vi skal lidt nu. Så denne her har været fyldt en del gange, så tror godt, det måske kan svare sig også at opgradere den. Og vi kan godt lige kigge på, hvad det i så fald koster. Det er sikkert ikke billigt, kan også huske. Sikkert ikke billigt. Men den vi har nu er, den er ikke også, den koster 15.000. Næste koster, den nette sop er 50.000 for en large gas station. Og så kan vi købe gigantic gas station. Der kan være 16 biler og 4 lastbiler. Hvad kan der egentlig være? Kan vi overhovedet have lastbiler her? Den vi har nu? 8 pumper. Vi kan jo ikke engang have lastbiler nu. Vi kan ikke engang have lastbiler. Hvordan? Okay. Okay, det skal vi lige have nu. For det vi skal have nu, om under 3.000. Om under 3.000 skal vi have den større bro. Og forhåbentlig kan vi så få den her til at blive fyldt op endnu mere. Og vi kan få den her til at blive fyldt op endnu mere. Og vi kan tjene endnu flere penge på broen. Det er win-win. Det er såkaldt win-win situation. Så vi køber den nu. Vi har tænkt os at købe den nu. Jeg mener, vi er nu? Er tæt på nu? Det er tæt på. Vi mangler under 1.000 nu. Lad os gøre klar. Lad os gøre klar til at købe den næste bridge. High traffic concrete bridge. Two-way high late speed city. Vi kører den nu. Han har gjort det. Jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til det, men han har gjort det. Vi har købt ikke den største bro, men den næststørste bro, og den er smuk. Den er fantastisk. Den er flot. Den er dejlig. Alle kan lide den. Hey Emil, godt at se dig. Hvordan går det med din egen bro? Det går sikkert super skønt. Så den har vi nu. Og forhåbentlig bliver den her fyldt endnu mere op nu. Kom, vi gemmer os her. Hvordan? Han kan ikke finde os. Vi snyder ham. Vi snyder om, gør vi? Nej, han finder os aldrig nu. Han finder os ikke nu. Hvad? Kan jeg ikke finde os? Han har fundet os. Jamen Bailey, hvad sker der? Du skubber mig ud! Okay, vi gemmer os her. Han kan ikke finde os nu. Han er helt forvirret nu. Okay, så er det for tidligt nu at sige noget om, hvorvidt det har hjulpet. Om ikke andet, så er den her i hvert fald fyldt op. Meget mere end den var før, tror jeg. Den er meget mere fyldt op. Spørgsmålet er, om den her også kommer til at være meget mere fyldt op, end den var før. Det er for tidligt at sige nu. Vi skal have flere biler. Kan vi få flere biler, tak? Du kører derhen, ikke også? Du kører herhen. Yes, sir. Du kommer også herhen. Vi skal have dig herhen. No. Okay. Hvad med dem, der kører i anden bane? De kan også køre derhen. Okay. Så langt, så godt. Det er følt en surfer, følt med Comkeen-fans lige nu. Der er Noah, så er der Mickey Place, så er der Milko Brømby. Der er ikke andet Comkeen-fans på den her server lige nu. Og Emil, det er, han følger efter. Det er ligesom om, at vi er sådan nogle magneter. Jeg tiltrækker ham helt vildt meget, så han følger ham efter, uanset hvor vi går. Kan I se det? Uanset hvor vi går, så er Emil der. Nej, vi gemmer os her. Han finder os aldrig nu. Dammit, den kørte bilen! Nej, vi gemmer os her. Goddammit. Goddammit, vi må spille hide and seek eller sådan noget. Så det ville være helt vildt gode til. Så lige nu har vi 15.000. Ja, 16.000. Jeg ved ikke, hvad det næste, vi skal købe er. Jeg kunne godt tænke mig at se, at der kommer nogle flere biler herind i spil. Jeg kunne godt tænke mig at se, at det rent faktisk virkede, at der kom flere biler herind. Måske skal vi købe en større parkeringsplads her. Det virker bare sådan spild af penge at købe en større parkeringsplads, hvis ikke engang bruger den helt, den der er der endnu. Men prøv at tage. Okay, så nu har vi faktisk flere biler herinde. Det er før. Se bare der. Nu sker der noget. Nu så småt noget. Se bare der. Vi laver kast nu. Alright, så lad os prøve at se, hvad det næste, vi skal opgradere. Fordi der er broen. Vi kan godt købe en større bro. Men det koster. Nu skal jeg bare se her. Det er ikke så billigt. Den næste bro koster det, den er. Ikke også? En hængebro. Den koster 500.000 bananer. Det er ikke så billigt. Det har vi ikke penge til nu. Så er der butikken. Og jeg kan ikke huske, om vi har købt den største her. Har vi ikke det? Vi har bøffet den største af den største der. Så er der benzintanken. Hvad koster den største der? 260.000, det er helt vildt billigt. Det er dyrt. Det er helt vildt dyrt, det der. Okay, der er den her. Den koster 100.000.
16 biler og 4 lastbiler. Og lastbilerne tror jeg slet ikke, vi har gang i lige nu. Se, vil der være, kunne være lastbiler? Kan vi se, hvordan ser lastbilpålet? Lastbilerne er de grønne herovre, er det ikke? Ah, så vi skal have denne her, før vi kan have lastbilen. Den koster 100.000. Nej, så det er det, vi gør. Vi sparer 100.000 af de lange frem. 100.000 af de lange, den sparer vi sammen, og så kører vi. Den er ikke den største, men en større tankstation. Den næststørste tankstation. Og når vi har den, så begynder vi, så laver vi nogle penge, gør vi ikke? Hvad koster den største carpark egentlig? Jo, den koster 75. Hvor kom musikken fra? Okay, den var lige kort vej. Den koster 75.000. Det var 60 biler. Altså, vi kan, det virker spild, når de ikke engang bruger den fuldt endnu her. Men se, det nærmer sig. Det nærmer sig, kan I se det? Der er mange flere, der bruger den nu. Vi tjener kassen nu. Okay, vi gør det. Vi skal bruge 100.000 på at opgradere den her. Og så ses vi lige om lidt. Okay, vi mangler kun 10.000 nu. Og jeg har opfundet muligvis den farligste vej. Eller den farligste leg nogensinde. Det gælder om at undgå bilerne. Og jeg vil sige, Emil gør det kun sværere. Ved at han absolut vil skubbe til mig hele tiden. Ej, du er lidt... Så det gælder om at undgå at blive skubbet af bilerne. Nogle gange kan man også gøre, altså, man har hårdt med. Nogle gange kan man bare hårdt, fordi man er så mega sej til at lege på motorvejen. Så okay, okay, det er en farlig leg. Det er en farlig leg. Nu går vi ind på fortovet. Nu går vi ind på fortovet. Så vi har pengene nu. Er klar? Nu skal vi bare lige over vejen, uden at blive kørt i stykker. Alle de her ting. Sådan der. Sådan. Vi har gjort det. Nemt. Så det kan vi købe nu. Den næste benzintank. Er klar? Er klar til at se den næste benzintank? Ikke den der. Nej. Den her. Så har vi plads til 16 biler og 4 lastbiler. Owned. We owned it. We got it now, man. Vi har den store, du. Gør du? Vi skal se den. Okay, så herovre er der den er grøn. Og der ser ud som om, der er plads til en på hver side. Jeg tror ikke, det er den til lastbilerne. Så I holder på den til lastbilerne. Hallo, I holder på den til lastbilerne. Okay, de kører nok lige om lidt. Det er fordi, vi har lige bygget om. Vi har lige lavet om, ikke også? Så det skal nok flytte sig. De skal nok flytte sig. Så lige om lidt kan vi forhåbentlig få vores første lastbil. Gemmer os her. Han finder os aldrig. Han finder os aldrig. Goddammit. Emil er alle steder. Hvornår kommer vores første lastbil? Jeg vil se vores første lastbil, der kører ind og skal have benzin på. Hvad sker der? Det ser ud som om, at vi har ret i, at det kun er biler. Er det kun er biler, der kommer fra den her side? Så nu kunne den her kunne køre ind. Det gjorde den ikke. Okay, det, ved du hvad? Det er fint. Den der kommer herind, ikke også? Dig kommer herind. Nej, jeg mener dig. Den er, du kører hurtigt. Du kører hen. Yes! Der var en i forvejen. Okay, så vores anden lastbil. Så er ikke vores første lastbil. Vi har... Sådan, hvor mange penge tjener vi der? Jeg så det ikke, hvor mange penge det var. Jeg vil se det. Okay, vi er nødt til at se, når den her kører ud. Hvor mange monetos tjener vi så? Alle sammen slap af. Den kan ikke engang være der for loftet. Den kan ikke engang være der for loftet. Okay, det er et problem, kan man sige. Det er et problem. Hvad står der der? 240. Står der 240? Men kan lastbilerne køre alle de andre steder hen også? Jeg tror kun, lastbilen kunne være ved de grønne. Jeg er forvirret. Jeg er mega forvirret nu. For lang tid tager det at fylde benzin? Sådan, der var den. 240 bananer. 240 bananer lige ned i foret. Er det nemt eller nemt? Prøv at se, der er næsten helt fuld vores beklæringsplads herovre. Vi gemmer os i en lastbil. Vi gemmer os. Gæt, så han os. Gæt, dem, han så os. Han så os. Emil, han kan se os hele tiden. Han så os ikke. Han ved ikke, hvor vi er nu. Han kan ikke finde os nu. Han kan ikke finde os. Han kan måske se vores fødder. Han kan ikke finde os. Easy peasy, lavt squeezy. Så jeg tror, vi mangler kun nu at købe den større bro, den større skilt, den større benzintank og en større parkeringsplads. Og vi kunne godt lige se, hvad den større parkeringsplads koster, for jeg tænker, det skal være det næste, ikke også? Den der skal vi i hvert fald ikke af. Det der er den største. Den koster 75 i lange. Det her, hvad for en massive carpark er den, vi har? Det er den, vi har. Den næste koster 75.000. Og den giver 40 i indkom, hvor den vi har nu, den giver også 40. Så den giver bare mere plads. Det eneste, den gør, er at give os mere plads. Det må være det, vi skal have. Vi ved bare ikke, om det giver mening at få den. Før den sådan, den er ikke fyldt ud endnu. Altså, den der er fyldt ud, hvor den, det er lastbilerne. Lastbilerne er hele tiden fyldt ud, men den... Kom, vi leger. Pas på, du ikke bliver kørt over lejen igen. Godt. Sådan. There we go. Nogle gange kan man hoppe. Det er jo nemt, når der ikke er nogen biler. Det er jo super nemt, når der ikke er nogen biler, ikke også? Sådan der. Men prøv at se, hvor mange penge tjener nu. Vi har allerede tjent 40... Vi har allerede tjent 40.000. Sådan der. Vi har gjort det. 40.000 har vi allerede tjent nu. Vi skal kun bruge 35.000 mere. Så kan vi købe den største parkeringsplads i hele spillet. Når vi har gjort det, så er vi tæt på at gennemføre det. Men for nu, så slutter vi anden episode af Toll Bridge Simulator. Hvis du godt kunne lide den her video, og godt kunne tænke dig at se noget mere herindefra, så har du vist det super nemt ved at smide like og kommentar på videoen lige ned under. Tak fordi du så med.
Jeg håber helt meget, vi ses i næste video.